være her. Jeg glæder mig sådan til at få vores første Pokémon. Gør du ikke også, Jake? Jo, det gør jeg i hvert fald, Mick. Jeg vil have en Squirtle. Helt klart en Squirtle, ja. Der er Squirtle Mix, så vil jeg have en Bulbasaur. Og bare han må er hjemme. I må være Mick og Jake. Ja, vi er, og vi er kommet for at få vores allerførste Pokémon. Men i så fald, så har Eevee, Squirtle og Bulbasaur vælge imellem. Jeg viser et angreb for hver Pokémon, og så kan I vælge, hvad for en I helst vil have bagefter. Okay? Den første er Eevee. Og lad mig se. Der har vi den. Kom ud, Eevee! Eevee! Eevee, brug Dark Ball! Og den næste er Bulbasaur. Bulbasaur, brug Razor Leaf! Jeg tror, jeg fik lidt græs i munden. Okay, men til sidst, men ikke mindst, har vi Squirtle. Squirtle, brug Water Gun. Jeg hader mit job. Flyt jer, jeg skal forbi. Mick, jeg tager Bulbasaur. Jake, jeg tager Squirtle. Flyt jer, jeg skal forbi. Jeg skal have Eevee, Professor Eevee. Eevee, return. Vent lidt. Stop, vent. Vent lidt, kom nu. Skal vi ikke tage en Pokémon-kamp? Det kan vi da godt. Jeg har vælget Bulbasaur. Hvad for en vil du så vælge? Se din torsk. Vi har kun én Pokémon hver. Så jeg tager vel min Eevee. Eevee! Eevee! Brug Dark Ball! Bulbasaur! Undvig og brug Razor Leaf! Nej! Vi tabte! Ja, Bulbasaur! Vi vandt! Juhu! High five, Bulbasaur! Wow, Jake, Bulbasaurs Razor Leaf var virkelig kraftig. Og Bulbasaur vil blive meget stærkere med lidt mere træning. Bulbasaur, return.